Ja, put den ind i munden. Men den der, bladet. Den kan ikke være der. Prøv nu. Put den ind i stykker. Tager du? Prøv. Jeg prøver. Ja, skal jeg prøve? Skal jeg prøve? Her. Optag. Jeg kunne have 2 i munden. 2 sider. Jeg må brække dig. Eller du skal... Så kan jeg kraften have 3. Hold den her. Ej, der er kun 2 tilbage. Ej, hvad er det? Hvad fanden er det i gang i? Vi skal se, hvor mange stykker papir du kan have i munden. Jeg vil. De 2. De kan bare tage noget seriøst, det er godt det.